Hver eneste cigaret skader dig. Dette er en del af hovedpulsåren, der udgår fra hjertet. Rygning ødelægger blodårenes inderside, så farligt fedt hober sig op. Så meget blev fundet i hovedpulsåren på en almindelig ryger. Rygning kan få blodet til at klumpe sig sammen. Det kan give blodpropper i hjernen. Nogle kan gøre dig blind eller lam, andre kan medføre døden. Dette er resultatet af en blodprop i hjernen hos en almindelig ryger. Ny forskning viser, at tobaksrøg angriber et gen, der beskytter celler i lungerne mod kræft. En ødelagt celle er nok til, at en kræftsvulst kan begynde at vokse. Lungerne er som en svamp med millioner af små fine hulrum, som bruges til at få ilten over i blodet. Hver gang du inhalerer, bliver dine lunger angrebet af giftige stoffer fra røgen, som efterhånden ødelægger dem. Stoffer fra tobaksrøg bliver optaget i blodet og kan ødelægge den skrøbelige nethinde i øjnene. Vi ved nu, at rygning er en vigtig årsag til alvorlige øjensygdomme, som kan ødelægge synet. Hver eneste cigaret skader dig. Få gratis hjælp til at blive røgfri på 80 3x31 eller på stoplinjen.dk.